Den 15. juni 2015 markerer 100-året for den grundlovsændring, der gav kvinder og tyende stemmeret. Det fejredes, som det også gjorde i 1915, med et optog arrangeret af Dansk Kvindesamfund. Optoget bestod ud over Dansk Kvindesamfunds styrelse og medlemmer af en historisk genskabelse af 1915-optoget, fagforeninger og andre grupper med fokus på kvinders ligestilling og rettigheder. Med 1915-grundlovsændringen fik kvinderne valg og stemmeret. Det samme galt for en stor del af de dårligt stillede i samfundet, nemlig de mænd og kvinder, som ikke havde egen bolig, fordi de eksempelvis arbejdede som tjenestefolk eller som lærlinge. Før 1915 var det kun 15% af den samlede befolkning og 73% af mændene over 30, der havde stemmeret, og de tilhørte alle samfundets elite. Resten af befolkningen, som i folkemunde blev kaldt for de 7 F'er, fruentimmere, folkehold, fattiglemmer, fjolser, forbrydere, fallenter og fremmede, havde ingen politiske rettigheder. Det var dog kun 2 af de 7 F'er, der fik stemmeret i 1915, nemlig fruentimmere og folkehold. Resten fik først stemmeret med den nuværende grundlov fra 1953. Grundlovsoptoget i 2015 gik fra Kastellet til Christiansborg, hvor de blev modtaget af dronningen og statsministeren. I 1915 blev de modtaget af kongen. Optoget havde dog ikke til formål at takke kongen for stemmeretten. Det var en markering af en lang og sej kamp og en fejring af de nye rettigheder.